Ej, hvor lyder det så dumt. Hvad fanden er det, jeg fundet? Hvad er det for noget Mario-shit, det der? Okay, hvad sker der herinde? Hvad sker der herinde? Der sker ikke så meget. What? Så vi er lige blevet vækket med fest og sang. Det er meget hyggeligt. Jeg kan ikke afspille musik. Nu virkelig bare lagt et link til Besøger Fængsel. Ja. Så får vi flere visninger på den. Velkommen til vlog 2 på Studie 18. Ja, det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Hvad er det en speciel dag i dag? Jamen, det er min fødselsdag i dag. Lige nu sidder vi bare og kigger igennem vores Dolly-film, William og min. Og så kigger vi også lige igennem vores analytics på vores YouTube, og det ser sgu ud til at gå meget godt. Ja, vi vokser stort. Ja, det går stærkt. Det går stærkt. Det går sygt stærkt. Ja. Ja. Gæt, hvad der sker nu? Er det vlog? Ja, Sådan. vi har fri nu. Nå. Og vejret er skønt. Skønt. Solskin. Blå himmel. Kan ikke blive bedre i Lunderskov. Hvad har vi af planer? Jamen, om et kvarter, så er der kaffe. Det glæder vi os til. Og bagefter, så tror jeg, der faktisk er mere mundtlige prøveperioder. Står der i hvert fald på skemaet. Hvad er det, du laver? Er vi klar? Ja, hold nu ind. Hvad så? Er det ikke rigtigt, vi må spise? Er det ikke rigtigt, vi må spise? Det ved jeg sgu ikke. Lige så mange andre, der er i dag. Det er faktisk en virkelig god outfit, hvis der er på den her linse her. Saks! Papir! Nu! Nej! Der står simpelthen rigtig dig, hvad der spiller ikke så det gamle. Nej, bukser, men hvad fanden foregår der? Det er i dag, vi har så fag, hvor vi er talt af med sag. Det er så hyggeligt. Mine forældre kom med kage, som jeg så har givet til gangen, og alle har kunne lide det. Nå, Elias. Det er vist tid til at gå i podcast.